nu skal x'erne forsvinde, og det har de gjort her. Vi får kortet ud. Og så er der bare 1 divideret med 3t tilbage her. Og den der en tredjedel, det er den lige om igen. Og den der en tredjedel, den kan vi sætte udenfor. Så nu står der en tredjedel integralet af en tiendedel, det er t. Og en tredjedel, hvor gange bliver det stående. Og så skal jeg bare integrere en ekstra del giver ln x, så en tiendedel med hensyn til t, det giver bare ln til t. Vi behøver ikke numerisk tegn, fordi vores t-værdi der, den er altid positiv. Fordi den er positiv, plus 5 bliver stadig positiv. Og så skal jeg bare substituere tilbage, hvor jeg på t's plads skriver det t bare. Tredjedel ln til x tredje plus 5. Og det er svaret på det her spørgsmål.